Ja, PSV! Sådan! Spil det, du mangler! Hold det, godt lavet. Kom nu! Mathias, det er rigtig, rigtig flot! Godt, Jonas. Godt, du følger med, jo. Godt, Benjamin. Læg pas! Læg pas! Læg pas! Kom ind over. Speedy vinden, kom Speedy på midten. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom, tag en tur. Philip, Speedy, kom nu. Speedy, er du klar? Er klar? Kom, Kom,